med general Lundberg i spidsen bombarderede fjendens mål, og trods energisk forsvar lykkedes det Poul Rasmussen Rassi at score på en aflevering fra Carl Holm 1-1. Knud Lundberg, som her ses i de hvide bukser, spillede 39 landskampe for Danmark og scorede 10 mål i perioden fra 1943 til 1956. Han var en af sin tids bedste danske fodboldspillere, og landsholdets bedste resultat med ham på holdet var tredjepladsen ved OL i London i 1948. Her løber Knud Lundberg ind på Aarhus Stadion til en første divisionskamp mod AGF. Han spillede for AB hele sin karriere, og 5 gange var han med til at gøre klubben til dansk mester. Knud Lundberg fortsatte med at spille, til han var langt op i alderen, hvilket især skyldes, at han blev ved med at være et stort legebarn. Vil du ikke være med, Helgi? Jeg løber helt på tværs! Ja! Det er meget sundt for os, det her, men det er ikke derfor, vi gør det. Det er, fordi vi kan lide det. Og den rigtige måde at leve på, det er at bruge sig. Man skal ikke spare sig. Man skal bruge sig, så holder man noget længere. Knud Lundberg spillede også håndbold på topplan. Her ses han i en kamp for Københavnerklubben HG, som han var med til at gøre til dansk mester hele 8 gange. Han kom også på landsholdet i håndbold, hvor det blev til 23 kampe i perioden fra 1938 til 1956. Han optrådte faktisk på landsholdet i hele 3 forskellige sportsgrene, i det også blev til 18 kampe på basketballlandsholdet. Es lebe Deutschland! Kort tid før 2. verdenskrig brød ud, var man i Tyskland endda så begejstret for den lyshårede og alsidige sportsmand, at man ønskede at gøre ham til avlstyr, til gavn for det, de nazistiske tyskere kaldte den ariske race. Jeg fik tilbudt en dejlig stor, lyshåret tysk pige hver dag, men det var ikke rigtig noget for mig. Dels så brød jeg mig ikke om systemet, dels var det heller ikke det liv, jeg havde tænkt mig at leve. Knud Lundberg studerede medicin, men efter sin karriere som elitesportsmand var det sportsjournalistikken, han kastede sig over. Han arbejdede blandt andet på dagbladene Information og Aktuelt. Han skrev desuden adskillige bøger og blev kendt for sine markante meninger om mangt og meget. Eksempelvis syntes han, at sommer-OL var blevet for stort. Altså i forvejen har vi en vinterolympiade og en sommerolympiade. Hvis man ville gøre noget fornuftigt, så ville man lave en udendørs olympiade, en indendørs olympiade og en olympiade for alt det, der foregår på vandet. I hver sin by, på hver sit tidspunkt. Knud Lundberg beskæftigede sig også meget med sundhed. Men trods sin fortid som topatlet, pointerede han, at det at leve sund også handler om at leve godt. Jeg har altid, hvis nok gennemsnitligt, drukket et par genstande om dagen, ikke? Ja. Men en tidligere undersøgelse har godt gjort, at folk, der slet ikke drikker, lever lidt kortere end folk, der drikker 1 eller 2 genstande om dagen. Så det er jo værd at vide sådan noget, ja. Knud Lundberg var altså en enestående personlighed, der rakte langt ud over sportens rækker, og som til evig tid vil blive husket for alle sine evner, både på og uden for banen. Hold fast endnu. Ja. Du er med, Arlevi. Ah, hvor er det skidt.